Kort introduktion til, hvordan man laver links fra sin kalender ud til sine moduler i Canvas Learning Management System. Hvis man har oprettet de links, jamen så vil de i kalenderen forekomme som events. De vil være farvekodede, så de i det tilfælde de grønne fører til E og K Systems, de brune fører til Intro første semester. Hvis jeg holder mus over, vil jeg kunne se, at faget hedder E og K Systems i det her tilfælde, og modulet hedder i det tilfælde Operating Systems. Hvis jeg klikker på den, vil jeg kunne trykke på modulnavnet og blive dirigeret direkte ned til det pågældende modul med de elementer, der nu indgår i det pågældende modul. Forudsætningen for at kunne gøre det er selvfølgelig, at man har en opbygning af et modulsystem, og at man også har en mening om, hvilke moduler, der skal køres i hvilke datoer eller uger. Når man er på det niveau, jamen så kan man med fordel måske trække sin Outlook-kalender ind, så man kan her se, hvilke fag der bliver kørt i på hvilke datoer. Når man skal lave den her opsætning, jamen så er det selvfølgelig, så skal jeg i kalendermode i Canvas, og i det tilfælde vil jeg prøve at demonstrere det hen i oktober. Så hvis jeg bladrer frem til oktober i min Canvas-kalender, jamen så kan jeg se i det tilfælde, jeg vil prøve at indføje nogle events for faget, der hedder E og K Systems. I det tilfælde kan jeg se, at den 25. september har jeg faget fra kl. 8:30 til 12, så jeg klikker mandag den 25. september og opretter en event, som går fra 8:30 til 12. Under More Options for den pågældende event, kan jeg, når jeg trykker på More Options, er jeg faktisk i Edit Mode, HTML Editor, for den pågældende event. Hvis jeg går ned for neden og vælger moduler her, jamen så kan jeg vælge, at i lige præcis den 25. september, jamen der ønsker jeg at køre den 25. september, som er uge 39. Jamen der ønsker jeg at køre Embedded Programming 1. Så jeg går ned og klikker på Embedded Programming 1, og dermed bliver der oprettet en link til Embedded Programming 1 i den detaljerede beskrivelse af den her kalender-event. Jeg kan faktisk med fordel bruge en kopi, Ctrl+C, af den samme titel, Ctrl+V, Embedded Programming 1, for selve eventen. Når jeg så trykker på Create Event, vil den gå tilbage til kalendervisning, og jeg kan se her, at jeg har en event, der går fra 8:30 til 12, som hedder Embedded Programming 1, og den ligger i kalender ITEC 17A, E og K Systems. En gang til, om torsdagen, vil jeg prøve at oprette den her event. Den går fra 8:30 til 12, også om torsdagen. Jeg vælger More Options, og jeg i mine moduler vælger jeg Embedded Programming 1 i det tilfælde. Jeg stjæler titlen, Ctrl+C, og lader den gå op i event-titlen, Ctrl+V, og trykker Create Event. Det var en kort introduktion. Sådan ser det ud.